nu tager vi lige et kys, mens at hænderne kærtegner kroppen og alt det her. Okay. Så prøver vi. Det gør vi lidt. Er vi klar? Okay. Vi har sådan en stort kys. men forsigtigt til at starte med. Det er virkelig, I prøver jer frem. Det virker så unaturligt. Yeah, nej. Ej, buber, det bliver alt for kærligt, det her. Det bliver alt for kærligt. Jo, kom nu. Det var det godt. Kom så. Det bliver alt for kærligt. Tæt. Yes. Var det heldigt, du lå der med ham? Ja, var det godt. Det er ordentligt. Det skal være kærligt. Kom så. Ej. Undskyld. Vi er svært ved at følge med der. Jamen, det er fint. Og vi har nødt til lige at gøre noget, fordi det her det kommer til at være sådan rigtig kajtet at tage. Det er fint. Skal vi ikke sige, det var det alle sammen? Så nu tager vi bare hans af og fortsætter. Vi må lige skjule det. Altså, nu er vi altså... Nu har du tøjet af, kom. Nej, vi tager det her for at blowjob. Vi kan ikke tage hensyn til, hvad der er på dine. Nej, vi skal ikke have blowjob. Jo, vi skal. Nå, vi tager blowjob. Vi tager blowjobet nu, buber, kom. Jamen, du behøver ikke at se det. Nej, men så må vi... Jo, kom på monitoren. Du har en monitoren jo, du behøver ikke at komme ind og være med. Ja. Hør nu, altså softcore blowjob, der ser du kun mit hår bagfra.